Hej. Jeg ved ikke, om det virker. Men ja, vi har jo fået til opgave at lave en eksamensting om toms. Ja, så jeg vil egentlig bare gå i gang, yes. Jeg vil starte med at svare på det første spørgsmål, og her vil jeg inddrage omverdensmodellen, og starte med at tale om virksomhedens fjernmiljø. Toms økonomiske forhold og miljøforhold er, at de har en stor udfordring på grund af de stigende kakaopriser, fordi de er fordoblet på grund af fejlslagne høster i Vestafrika. Og Vestafrika står for en rigtig stor del af generelt kakaoproduceringen, så det påvirker ligesom alle kakaoproducenter, fordi det er en grundlæggende ingrediens. Og så det påvirker sådan både det økonomiske forhold, men også det miljømæssige forhold på en måde. Og så er det også det der med klimaforandringer, som også hænger sammen med det, som jeg lige har nævnt, som ligesom har givet nogle ekstreme vejrforhold, for eksempel tørke, og det har reduceret nedbøren. Altså, der regner ikke så meget længere, og det er der ligesom brug for at de her kakaoplanter, de kan vokse. Og det truer sådan lidt kakaoforsyningerne for fremtiden af. Og så er der også politisk og lovgivningsmæssige forhold, og der er stigende fokus på bæredygtighed og CO2-reduktioner, og det lægger ret meget pres på virksomheder som for eksempel Toms, fordi de skal til at tage yderligere skridt mod grøn omstilling og klimavenlige løsninger, både i produktion og emballage. Ja. Og så går vi videre til virksomhedens nærmiljø. Toms er ret afhængig af sine kakaoleverandører, som også hænger sammen med noget af fjernmiljøet. Og prisstigningerne, der har været i Vestafrika, på grund af, at der har været så lidt kakao, det har ført til pres på en række producenter som Toms. Og kunder og konkurrenter, der er risiko for, at kunder vil vælge billigere alternativer, hvis priserne på premium chokolade, som Toms har, stiger for meget, og derfor vil konkurrencen for billige mærker som Haribo være en trussel. Ja, og så vil jeg inddrage marketingmixet. Og sådan, Toms produkt, det er Toms har et traditionelt og et stærkt brand med et bredt sortiment. Det er både luksuschokolade til mere hverdagsvenlige produkter. Og for at takle de stigende råvarepriser, kan Toms overveje for eksempel at tilføje nye måder at producere på. Sådan måder, der bruger mindre kakao, men selvfølgelig uden at gå på kompromis med noget, så det selvfølgelig ikke smager meget, meget anderledes, men altså lave nogle nye opskrifter med måske en lavere mængde kakao eller nogle alternative ingredienser. De kan også fokusere på bæredygtighed ved at fremhæve Fairtrade-certificerede produkter eller lancere mere klimavenlige chokoladevarianter. Og det her kan appellere til miljøbevidste forbrugere og også ligesom få Toms til at adskille sig fra sine konkurrenter. Og så kan de også reducere emballagespild. Som nævnt af deres supply chain direktør Lisa Poulsen, vil en mere miljøvenlig indpakning forbedre selve Toms' image og reducere omkostninger. Og så i forhold til pris, og det er jo sådan lidt et kritisk element, når selvfølgelig råvarerne stiger, fordi det vil være svært ikke at få den samme det samme afkast på sine varer, fordi at de har i hvert fald et problem med priserne, men de kan hæve prisen på premiumprodukter, og så beholde priserne på mere prisfølsomme produkter.
Og det vil hjælpe med at beskytte kernekunden uden at miste markedsandel til billigere konkurrenter. Og de kan også lave en pakkeoptimering. De kan lave mindre portionsstørrelser eller sådan nogle økonomipakker, ligesom Kims chips laver. Tilbyde forbrugernes lavere priser per enhed, samtidig med at kunderne og produkterne bevares. For eksempel så laver Kims sådan nogle, hvor man kan få 10 poser chips, der udløber inden for 2-3 uger i forhold til udløbsdato, og sælger dem billigere, og samtidig, ja, det synes jeg i hvert fald kunne være en god idé for dem. Og i forhold til place, altså distribution, kunne de styrke online-salget, fordi hvis de med et stigende antal forbrugere, der køber online, kan Toms investere i at forbedre deres digitale tilstedeværelse, og de kan øge salget gennem deres egen hjemmeside og andre e-platforme, som f.eks. Amazon, og det kan også give mulighed for direkte kontakt med forbrugere og gøre det bedre via detailhandel. Amazon, det er sådan meget internationalt, men sådan noget som gå igennem salling eller sådan noget, kunne også være fint. Og så geografisk ekspansion. Hvis de danske forbrugere de bliver prisfølsomme, kan Toms overveje at udvide deres internationale eksportmarkeder til regioner, hvor der stadig er betalingsvillighed for premiumprodukter. Og i forhold til promotion, så kan de bruge bæredygtighed som sådan et slags kernetema ved at fokusere på det, jeg har nævnt før, fair trade og miljøvenlig produktion, fordi de kan tiltrække miljøbevidste kunder. Og så kan de også lave nogle kampagner, der fremhæver Toms initiativer for at støtte kakaobønder og reducere klimaaftrykket. De kan også lave noget om, de kan også styrke deres relationer til deres kunder gennem loyalitetsprogrammer, der belønner gentagne køb eller tilmeldinger til nyhedsbrev, og det kan også sikre, at kunderne vælger Toms frem for konkurrenter, selvom priserne stiger. Og de kan også lave en slags storytelling, altså fremhæve deres egen historie og arv som en klassisk dansk chokoladefabrik, og de kan skabe en følelsesmæssig tilknytning til forbrugerne og hjælpe med at retfærdiggøre højere priser. Så skal jeg fortælle lidt om positionen på det danske marked. Toms er en meget, troværdig chokoladeproducent i Danmark. Det er meget ikonisk, og det er et stærkt brand, som bygger på kvalitet og tradition. Og deres publikum er de har et rigtig bredt publikum, både for sådan noget som premium, men også til almindelige forbrugere, som køber guldkaramel eller chokoladefrøer. De har et stort fokus på eksport og bæredygtighed, og en stærk international tilstedeværelse. Og deres styrker, det er en bred produktlinje og stærk brand loyalitet i Danmark. Jeg synes også, de har en troværdighed. Og så har de også fokus på bæredygtighed og kvalitet, og det appellerer til den miljøbevidste forbruger. Deres svagheder er dog eksponering over for eksterne faktorer, som jeg fortalte om i omverdensmodellen, kakaopriser, som kan påvirke og føre til tab af deres konkurrenceevne. Og så er der også en risiko for, at priskonkurrence med lavprisprodukter kan få forbrugerne til at skifte billigere alternativer. Og deres muligheder er, at de kan øge fokus på online-salg og bæredygtighed for ligesom at differentiere sig fra andre konkurrenter. Og de har også mulighed for at geografisk ekspandere til nye markeder for at reducere afhængigheden af det danske marked. Og deres trusler lige nu, det er fortsatte kakaoprisstigninger og stigende klimaforandringer, der kan true virksomhedens forsyningskæde. Yes, det var det, jeg havde. Hej hej.